Vi skal nok komme til vores chancer, ikke også? Bare med at afvente lidt. Ja, vi spiller lige, vi har gjort, det fortsætter vi med. Og lad os prøve at få lidt skud også. Prøve at lade os få til den målmand der. Ja, det er fandme godt. Jeppe har lige en gang. Ja, det er en guld, det her. Kom så. Ja, ja. Ej, det er så ser vi et stykke ind i anden halvleg, hvordan det går, så laver vi skal lidt længere. Kanten skal lidt længere op og ned. Kanten skal lidt længere op og ned.